Hej og velkommen. I dag præsenterer vi Cisco SASE, Secure Access Service Edge, en cloud-native arkitektur, der kombinerer netværk og sikkerhed for at levere problemfri, sikker adgang til brugere overalt. Samtidig med at der sker en større spredning af arbejdsstyrken, sikrer Cisco SASE sikker adgang til applikationer og data, uanset placering eller enhed. Cisco SASE integrerer SD-WAN, cloud-sikkerhed, Zero Trust og sikker internetadgang i en samlet løsning. Med indbygget trusselsbeskyttelse og håndhævelse af politikker forenkler Cisco SASE IT-driften og styrker samtidig sikkerhedspositionen. Det er skalerbart, fleksibelt og designet til den hybride arbejdsæra, og den hjælper organisationer med at reducere kompleksiteten og forbedre brugeroplevelsen. Kort sagt, Cisco SASE den måde, virksomheder forbinder og beskytter deres brugere på. Denne video giver kort overblik over Ciscos SASE-løsning. Du kan finde yderligere information på Cisco Security Hub. Opdag hele vores Cisco Security-tilbud og benyt lejligheden til at kontakte en TD SYNNEX-ekspert, din betroede Cisco Security-distributør.